Nu er det lige blevet bekræftet. Der kommer ikke nogen kontrol med, hvordan vi bruger blyantspengene. Efter de mange skandaler blev der ellers nedsat en arbejdsgruppe, som nu er kommet med et forslag til, hvad for nogle nye regler, der skal gælde. Man må sige, at det var nogle meget bløde forslag, de havde fremsat. Det mest vidtgående forslag var nok i virkeligheden, at der skulle være en person, der skulle tjekke vores bilag igennem og skrive under på et stykke papir om, at vi altså havde fulgt reglerne. Det vil sige, at det her forslag vil ikke betyde, at I kunne se, hvordan vi for eksempel har brugt vores blyantspenge. Men ikke engang det kunne EU-parlamentet blive enige om. Det var simpelthen for vidtgående for EU-parlamentets bureau, som i går aftes stemte det hele ned. Det betyder, at der ingen regler og ingen kontrol er med, hvordan vi bruger de her blyantspenge. Det betyder, at hver eneste EU-parlamentariker kan stikke 32.000 kroner skattefrit direkte ned i lommen hver eneste måned. Det er da for vildt.